Hos Audi siger de forsprung dusch teknik, og her har jeg en lille teknik, der kan hjælpe dig, hvis det er sådan, det går rigtig meget ned ad bakke mod hullet. Det jeg gør her, det er, at jeg sætter bolden ud mod tåen af køllen, og vil så gerne ramme den helt ude på spidsen her. Lige ved at gøre det, så vil bolden dø lidt ind i slagfladen. Lad os se, hvordan det virker. Selvfølgelig vil det være bedre at hole sit pot, men nogle gange går det så meget ned ad bakke, at man må være tilfreds med et topot. Her kan man se, hvordan jeg liner bolden op, når jeg bruger den her teknik, helt ud mod snuden. Og når det er sådan, at bolden bliver ramt her med køllehovedet på den her måde, jamen så vil bolden simpelthen dø lidt ind i slagfladen, og derved ikke rulle så langt, som den ellers ville have gjort.